Hej med dig, og glædelig decemberdag. Jeg vil lige spørge dig om noget. Jeg vil spørge dig, om du knokler for at få ro, eller du knokler for at få ret. Det er nemlig to forskellige steder, du stiller dig, fordi hvis du gerne vil have ro i dit liv, ro i din krop, ro i dit sind, så er det meget, meget vigtigt, at du stiller dig et bestemt sted i konflikter, og det er der, hvor du ikke knokler for at få ret. Fordi hvis du har ret, har de så andre, eller tager de andre så fejl. Og det sted, du stiller dig der, hvor du er den, der ved bedst, og de andre, de er nogle idioter, det gør dig egentlig ikke særlig godt. Hvis du har lyst til at læse mere om det og blive klogere på det, så kan du læse dagens boost. Det finder du lige her ovenover i linket. Og så vil jeg bare ønske dig en rigtig, rigtig dejlig dag. Ha' det rigtig godt så længe. Hej!